Godmorgen alle sammen. Eller helt morgen er det ikke. Men jeg har sat mig ned og startet kameraet i dag, fordi jeg i lang tid har gået og sådan tænkt lidt, om jeg sådan måske skulle begynde lidt på sådan YouTube igen. Jeg lavede det meget lidt i en kort periode på et tidspunkt, men tænkte bare, at det kunne være sjovt, at I lærte mig sådan lidt bedre at kende. Men det er altså ikke det, som vi skal snakke om. For i dag, så sker der noget, som jeg har glædet mig til i så lang tid. Jeg har boet her i Køge i cirka 2 år, og vi bor lige nu i en treværelses. Og det ene rum, som vi har i lejligheden, har seriøst i 2 år været et roderum. Jeg har altid lukket dør til, og det er ikke ret for øjet at gå ind i det rum. Det er bare et rum, hvor der er alt muligt, der bare flyder. Så det har vi endelig fundet en løsning på. Jeg modtager nemlig min pakskabe i dag. Og til jer, der ikke ved, hvad pakskab er, så er det vitterligt bare garderobeskabe fra IKEA. Så jeg tænkte egentlig bare, at jeg vil tage jer med. Jeg tager jer med ind til rummet her lige om lidt, for der skal jeg til at rydde ud i hele rummet, sådan så der er plads til, at vi kan lave pakskabene derinde. Og så i morgen, så kommer Nicolas' far og hjælper med pakskabene. Jeg har seriøst snakket alt for meget. Jeg kunne mærke, at jeg havde brug for et glas kakao til at komme i gang på. Kender I ikke det? Det er sådan nogle gange lige at tælle noget drik og spise. Det er sådan lige måden at sådan komme i gang på. Skal vi ryste den? Jeg er faktisk lidt nervøs for at skulle vise jer rummet derinde. Jeg kan se, at vi har også vasketøj, der hænger lige nu. Så sådan, ja, det er totalt kaos derinde. Nu skal vi ind. Jeg sætter lige min kakao. Jeg må bare lige lave sådan en roomtour. Så man kommer ind i rummet her, og prøv at der roder så meget. Det er helt sygt, at jeg overhovedet viser jer det her. Og så har jeg mine 3 mellemkommoder, og grunden til, at vi også vil have pakskabe, det er jo vitterligt sådan så, at der ikke er chancen for, at man kan lægge noget op på. Fordi lige så snart er der muligheden for, at man kan lægge et eller andet op på noget, så bliver det gjort, og så bliver det aldrig ryddet op, og så ligner det bare lort hele tiden. Så det er vitterligt også for at have nogle store skabe, så vi udnytter pladsen opad. Så de her, dem skal vi have fikset. Altså man kan bare se på sit tørrestativ her. Det her tørrestativ, det plejer også bare at ligge ude i rummet. Ringlight står der, hvor støvsuger, den er lige nu til reparation, men den plejer også at stå ude i rummet. Det her rum, det har seriøst ikke nogen rød tråd, og jeg hader det. Men det bliver der gjort noget ved i dag. Harry. Venter vi på Nicolas? Kommer Nicolas? Nej, ikke nu. 2 minutter. Jeg siger det, når han kommer, okay? Jeg tror, han er på vej, hvad? Jamen, han kommer nu. Han kommer lige om lidt. Jeg så det godt. Det var fordi, der er en måge. Se det! Jeg vil sparke den her plads, og så gør sådan, så jeg ridset hele med fod herinde. Det gør pisse ondt. Okay. Ja. Jeg kan ikke filme parkeringen, eller komme derovre. Men Nicolas, det er jo ikke noget nyt. Jeg var også i Amsterdam, og som nogen måske ved, så har jeg fået en lille kusine. Prøv at se, hvor nuttet det her var, og jeg skulle virkelig kun give 4 euro for. Ja. Det kan jeg da sagtens gøre. Okay, første mellemkommode flyttet. Der er seriøst altid så mega klamt hernede. Og vi har ingen støvsuger. Vi har ingen støvsuger, den er til reparation, så... Er det anden? Tag den. Nej. Det kommer her. Der er fucking meget ting. Okay, nu har vi fået fjernet alle mellemkommoderne herover, så nu har vi egentlig bare lige vendt mit make-up-bord, og så står det her stativ her stadig. Det skal vi lige finde ud af, hvad vi gør ved. Nu er det i hvert fald meget mere tomt. Og så alle vores ting, altså vores stue lige nu, ser sådan her ud. Det kræver sved og hårdt arbejde. Okay, der er lige gået nogle timer, tror jeg, siden jeg sidst filmede. Og lige nu ligger jeg egentlig bare i sofaen i Batman. Og jeg har bare lige set en TikTok med nogen, der spiller Sims. Så nu vil jeg prøve at downloade Sims 4. Så tror jeg måske, at vi skal have durum i aften. Og jeg glæder mig. Så det er egentlig bare planen lige nu. Og ja, som sagt, så kommer vi ikke til at gå videre med de der skabe, vi har fået i dag, før i morgen, fordi der kommer Nicolas' far og hjælper med dem. Senere kommer hans mor også hjem, så vi bare skal hygge og samle skabe. Okay, vi er lige ved at være der. Oh my god. Oh my god. Skal jeg lave også som en familie, Nicolas? Nej. Jeg elsker det her. Jeg lavet dig, Nicolas. Det er meget fældt. Hvor vil vi bo? Skal vi ikke få noget aftensmad? Værsgo. Hvor skal vi hen? Bæren. Nej. Ej. Hvad gør vi så? Ej, hvad gør vi så? Okay, status er, at vores sted har lukket. Så nu er Nicolas gået ind ved naboen for at købe en durum. Men jeg kan kun have durum inden for ham der. Så nu bestiller jeg pizza på vores pizzeria, vi har nede også i stedet. Så får Nicolas lidt derinde. Hej, du snakker med Petra? Hej. Hej, kan jeg bestille en Hawaii-pizza til afhentning? Ja,
Mange tak. Hej. Så er vi her second step. Hej så, jeg har bestilt en Hawaii. Ja, det er præcis. Har I noget chili? Lidt chili? Med? Ja, tak. Tak. Mange tak for det. Det var så godt. Rigtig god aften. Hej. Hej, Hassan. Hvor er dansen? Må vi se dansen? Fuld rundt. Må vi se dansen? Hej, dansen. Det næste dag, jeg fik ikke filmet med i går, men Nicolas far, han er lige kommet for at hjælpe os med at lave vores skab. Hej, Ben. Du har flotte ører. Hvad siger de fortæller? Okay, mens de arbejder inde ved siden af, så har jeg set på TikTok, at der er nogen, der laver sådan nogle lette hjemmelavede fastelavnsboller. Så det har jeg købt ind til. Og det er vitterligt bare rulle butterdej, man laver det med. Og så med noget creme og noget bær og noget piskefløde. Så det tænker jeg, at jeg skal lave nu, mens de jobber derinde. Det bliver kun 4 senere i dag, så nu har jeg egentlig bare lavet 8 stykker og lagt nogle oven på hinanden, for det sådan får lidt mere fylde. Og for at det forhåbentlig ikke bliver lige så tørt, så nu håber jeg, at de sådan bliver lige ekstra høje. Og så kan jeg så skære dem over og så lægge cremen i bagefter. Og hvis I ikke ved det, så vil jeg lave sådan en blanding af noget vaniljekagecreme og noget flødeskum med noget hindbær i. Så jeg får lige taget det her i ovnen, og så vender jeg snart tilbage. Prøv lige at se, hvor flotte og høje det bliver. Wow. Flødeskum og kagecreme, og så hælder jeg lidt af flødeskummen og kagecremen, og så skal det der hindbær ned i resten af flødeskummen. Prøv seriøst lige at se, hvor mums det så ud. Jeg bruger alt for sjældent det her kage, så jeg tænker, at vi skal have lagt fastelavnsbollerne op herpå. Skal man lave lidt glasur? Vi laver lige en lille smule glasur også, og jeg har sådan noget rød farve, som jeg kan putte i, så det bliver lidt så rødt. Nu har jeg bare taget nogle poser frem, og så tænker jeg egentlig bare, at jeg skal have fyldt ned i poserne. Og så skal jeg have åbnet dem herover, og så skal jeg have sprøjtet det ind, og så skal det bare på køl. Jeg har ikke nogen sprøjtepose, så det er derfor, jeg bruger den her. Håber bliver det okay. Og så sådan egentlig bare sådan her. Altså det var mere, hvis det stod pivskævt. Prøv at se, hvor langt vi er kommet.